Det her, det er brændenælder. Vi skal have Michael Næs til at hoppe ind i dem og råde rundt i dem. Og se, hvad der sker. Velkommen til Bokhovedet.dk. Jeg hedder Don Melis, og jeg viser nu, hvad man ikke skal gøre, når man har fået på øl. Bad i brændenælder. Ikke gør det hjemme. Bad i brændenælder, ja. Rul i dem, rul i dem, rul i dem! Der er det brænder. Rul i dem! Rul i dem, for fanden, rul i dem, rul rundt! Nej, det kan jeg ikke. Så ned på, mand. Ned på, mand. Ned på, mand. De lov der, mand. Ned ad dem, sådan der. Over på dig, over på dig. Ja, der kommer. Brænde. Over dem der også, over dem der. Det klør bare. Prøv at høre, det er bare ikke det der. Alle står og slår til de prøver lige nu. Det er Endelig fræk ud med. for satan, mand. Prøv der. Jeg skal helt spændende. Prøv. Han er helt vild med det kamera. For satan, mand. Hvor godt det ikke er mig, mand.